Mikkel Rode, så er du kommet tilbage til Varde igen? Det er jeg. Ja, du har lige været i USA sådan et 2,5 års tid. Hvad har du lavet derovre? Jamen, jeg kom til USA for 2,5 år siden for at gå på college, hvor jeg kombinerede min skole og fodbold. Ja. Så ja. Og så er du færdig derovre nu, og så synes du, det var spændende at komme tilbage til Varde? Så var det en god løsning for mig, og jeg er rigtig glad for at være tilbage til Varde, hvor jeg jo også har spillet tidligere. Ja. Hvad er dine forventninger her, nu hvor du er kommet tilbage? Jamen, jeg håber da, at jeg kan gøre et indhop. Og så håber jeg, at vi kan få lidt gang i sæsonen og blive lidt bedre placeret. Så jeg håber helt sikkert, at jeg kan byde til med noget. Mm. Har du fået lidt med i, hvordan det er gået? Med ja, jeg har så. Det har jeg. Ja. Hvad er dine styrker på en fodboldbane, hvis du selv skal sige det? Jamen, jeg er meget teknisk anlagt. Og så dygtig til at læse spillet. Det er sådan mine primære færdigheder. Er der nogle ting, du selv føler, det kunne du godt gøre lidt bedre? Jeg kunne måske godt være noget hurtigere, men så håber vi, det går lidt hurtigere op i hovedet i stedet for. Ja. Over i USA, hvordan har det været at træne derovre og spille derovre? Hvordan er niveauet derovre, der hvor du har spillet? Det har været meget forskelligt. De første 2 år, der var jeg i Dallas, og det sidste halvår, der var jeg i Lexington i Kentucky. Først og fremmest så i Dallas, der var det utrolig varmt, så det var et helt andet klima at komme over til. Og selvfølgelig så spiller man en anden slags fodbold. Det er meget amerikansk mentalitet med at sparke langt. Og sådan lidt ligesom amerikansk fodbold? Ja, det kan man næsten sige jo. Ja. Og så kom jeg så til Kentucky, hvor jeg havde håbet på lidt anderledes fodbold i form af en svensk træner, vi havde derovre. Men han havde så også boet i USA i 20 år, så det var noget nær den amerikanske mentalitet. Og du må have været den bedste tekniker? Blandt de bedste, vil jeg sige. Okay. Vi var nogle enkle udlændinge, som jeg. Men det har ikke gjort dit spil dårligere, at du har været derovre? Det synes jeg ikke. Selvfølgelig så har det udviklet mig på nogle andre punkter. Ja. Fysisk måske? Fysisk, helt sikkert. Men ja, nej, jeg føler stadig, at jeg er den samme, som tog herfra. Så du glæder dig til at komme i gang med turneringen? Det gør jeg i hvert fald.